Side 11. Giganterne. Linje 2. Prøvede giganterne, sådan er savnet at vinde sig himlen, betyder: for at krig skal udbryde, prøvede giganterne at vinde himlen. Det var kampen om at være de stærkeste. Næste linje, bjerge på bjerge, betyder, at bjergene blev større og større. Næste afsnit handler om, at mange giganter døde på grund af, hvad de selv havde startet. Altså en krig. Næste side 12, hører vi om hendes livs frugt, gav hun det menneskers form. Hun er jorden. Og det næste vi læser handler om, at giganternes blod går ned i jorden, og at hun får børn. Det er en krigerisk og voldelig slægt. Og det hører vi under Guds bespottelige slægt, forfaldet til blod og til drabsfærd. Den var voldelig. Ja. Godt. Så er der gudernes råd, hvor vi møder den saturniske fader. Og det er Kronos. Og han så, at giganterne var blevet slået, og han så, hvad der var foregået nede på jorden. Og at jorden havde skabt et meget krigerisk folk. Og han tænkte på Lycaons skændige middag. Den saturniske fader, Kronos, bliver meget vred. Ser vi under gudernes råd linje 4. En vrede føler han da kolossal og Jupiter værdig, og han indkalder til et møde. Ja, han indkalder til et meget stort møde. Okay. Det næste afsnit, der kommer, der hører vi om en vej. Det er Mælkevejen, det er gudernes vej. Og på hver side, der ligger gudernes palæer. Så det er lokaliseringen, vi får et billede af her. Og der hører vi om meget, meget store, flotte huse, som er gudernes. Og så senere i det næste afsnit, hvor hører vi om underklassen, som der bor et andet sted end guderne. Der bliver nævnt Palatium, det betyder et palæ, en borg eller et palads. Godt. Det næste afsnit, vi kommer til, det er det her afsnit. Der hører vi om, at Kronos sidder på sin trone, og han får både jord, hav og himmel til at skælve, og så begynder han at tale. Og i hans tale snakker han om, at han ikke troede, der var noget at frygte mere, men så kom de, og de var den eneste kilde til ufreden, og det var menneskene. Han snakker om, at han rigtig gerne vil knuse mennesket, og om, at halvguderne jo har jorden at bo på, det er det, vi læser her. Men det kan de ikke, hvis mennesket, og det er her, at kongen Lycaon symboliserer det krigeriske menneske. Og han var en krigerisk gud.